være grafiker på et reklamebureau. Man kan sidde i marketingafdelingen og på virksomheder, og man kan være selvstændig, fordi man kender til så mange forskellige ting. Mulighederne er uendelige. Multimediedesigner er jo efterhånden blevet en rimelig gængs jobtitel. Reklamebureauer og andre steder, der har brug for en hjælpende hånd med hjemmesider og hvad nu. Det, jeg kan tilbyde en virksomhed som nyuddannet multimediedesigner, er det nyeste inden for kodning, design af websites og opbyggelse af databaser. Det er al den viden, der er omkring kommunikation og hvordan den opstår mellem afsender og modtager, og hvordan den skal bruges til at opnå den bedst mulige markedsføring af et produkt. Vi forsøger på, at det bliver nogle studerende, som har noget at vide på, når de kommer ud og skal have et arbejde. Vi tror og håber på, at vi laver nogle rammer, som gør, at de kan få meget mere frem. At de har noget at byde på, når de kommer ud. At de har en bredde, men også en dybde i de ting, som man arbejder med, når man er multimediedesigner.